Velkommen til Grønland 82, som vi har valgt at kalde denne udsendelse. I denne og senere udsendelser vender vi for en stund blikket tilbage mod det år, som er gået. Det er naturligvis ikke, fordi vi har været rundt i hele Grønland i det sidste år, som i øvrigt var et yderst begivenhedsrigt år. Ikke mindst på grund af folkeafstemningen om Grønlands fremtidige tilknytning til EF. Det var i februar måned. Det var en meget hård valgkamp, der gik forud for afstemningen, og mange mener ikke, at de har oplevet så hård en valgkamp i grønlandsk politik mellem de stridende parter, der på den ene side var Atassut som EF-tilhængere og Anissa, EF-modstanderne på den anden side. Anissa var et valgforbund mellem Siumut, Inuit Ataqatigiit og Sulisartut Partiet og SIK og KNAPK. Folkeafstemningen endte som bekendt med et flertal på 52% for Grønlands udmeldelse af EF, mens 46% sagde ja til Grønlands forbliven i EF. Hele verdenspressen var til stede i de dage, og det var TV-avisen også, som sendte dette indslag. Landsstyreformand Jonathan Motzfeldt mødte til afstemningen fra morgenstunden. Det samme gjorde faktisk en tiendedel af alle Godthåbs vælgere. De var der, da afstemningslokalerne åbnede. Der var de, der sagde, at allerede ansigtsudtrykket hos oppositionslederen Lars Chemnitz viste, hvor optimismen ikke lå denne dag. Men rekorddeltagelsen på 75% gjorde selve valgresultatet mere troværdigt for alle. Lars Chemnitz har ikke haft så stor en aktiv skare at trække på i kampen, og folkene omkring var trods nederlag godt tilfreds med de 46%, der blev nået. EF-modstanderne var tilsyneladende både yngre og mere aktive. De tre partier til venstre samt Fiskernes, Fangernes og Arbejdernes sammenslutning stod sammen i en samlet modstanderfront, der fik succes, så det samarbejde sikkert videreføres. Hjerteligt tillykke. Er der nu borgfred i Grønland om EF-politikken? Tak for gratulationen, og jeg håber meget på, at det bliver fred nu. For det er tid til, at nu vi skal sætte os ned sammen, også med oppositionen og det andre, og tage fat på de daglige problemer, vi har i Grønland. Vil I erkende på godt 1400 stemmer på godt 23.000 stemmer er en meget lille flertal. Det giver anledning til alvorlige overvejelser, hvorvidt man skal arbejde for udmeldelse fra nu af. For jeg mener også, at Jonathan Motzfeldt foregriber begivenhedernes gang lidt, fordi på grund af folkeafstemningen her, der skal Landstinget tage spørgsmålet op, hvad vi så skal gøre bagefter. Og derfor mener jeg, at det er for tidligt at sige, at vi skal arbejde for udmeldelse. Det er et skridt mod, at hjemmestyret kan blive en fuldgyldig eller fuldstændig realitet med fuld kompetence for det lands regering. Ja. Var det et lille skridt på vej væk fra Danmark? Nej, det er det ikke. Det er inden for rigsfællesskabet, og det har vi hele tiden ment i Anissa og gjort opmærksom på. Jeg er blevet fejlciteret i den danske presse om, at jeg vil have en folkeafstemning om tilhørsforholdet til Danmark, og det er slet ikke rigtigt. Vi respekterer rigsfællesskabet, og det er inden for rigsfællesskabet, vi har stemt os ud af EF. Du er leder af det parti, som måske kendes for at være det mest kritiske i forhold til rigsfællesskabet. Er det, der er sket nu, også et lille skridt på vej mod større selvstændighed og på vej væk fra Danmark? Jeg har ikke den største kærlighed til rigsfællesskabet, men jeg vil tro med det samarbejde, vi har udbygget, at der nu kan tages
nogle spørgsmål op skridt for skridt. Men jeg tror ikke på, at løsrivelse og sådan en slags ting, at det er noget, vi sådan lige med det samme skal starte på. Ja, nu var det nok ikke så længe, før vi igen skal til valgurnerne, og i den kommende valgkamp bliver der nok også sagt flere ord og store ord om Grønlands tilknytning til EF, om vi skal være medlem eller ej. Knap 3 måneder forinden skete der en begivenhed, som også kunne få de store overskrifter frem i den grønlandske presse. KGH-skibet Magnus Jensen satte sig nok så nydeligt på et skær uden for Godthåb. Og der sad skibet kun med stævnen oven vande i et halvt år, indtil det blev besluttet at hæve Magnus Jensen. Her i KNA sendte vi ikke tv på dette tidspunkt, men vi var der midt i juni, da Magnus Jensen skulle hæves, og sendte dette indslag til TV-avisen. Og her er vi så ved havaristen Magnus Jensen lørdag eftermiddag, og der er gjort klar til at bjerge den. Dykkere har anbragt de store stålvejer under skroget, og den egentlige bjergning kan begynde. Magnus Jensen, som ejes af den kongelige grønlandske handel, forliste den 17. december kun 9 sømil fra sit bestemmelsessted Nuuk Godthåb. Og der har været udvekslet meget papir mellem Folketingets finansudvalg og Grønlandsministeriet om, hvorvidt det var økonomisk forsvarligt at bjerge havaristen. Men her i weekenden blev skibet altså bragt flot af bjergningsselskabet Svitzer med hjælp fra en hollandsk ejet flydekran. Her pumpes 3.000 tons vand ud i timen. Det skal nemlig gå stærkere, end vandet løber ind gennem hullerne i skroget. I løbet af de næste 5-6 uger skal fragtskibet nødtørftigt lappes, så det kan bugseres over Atlanten for at blive klargjort i Danmark, formentlig på værftet i Aarhus. Selve bjergningen kommer til at koste staten omkring 24 millioner kroner, men med klargøringen på værft og indtil Magnus Jensen igen kan sættes i rutedrift mellem Aalborg og Grønland, vil beløbet overstige 100 millioner kroner. KGH's fragtskib ventes at sejle mellem Grønland og Danmark igen i løbet af 1983. Ja, det blev ikke noget værft i Aarhus. Magnus Jensen er i øjeblikket til en meget kostbar ansigtsløftning på Svendborg Skibsværft, men ventes at blive sat i drift på ruten mellem Grønland og Danmark, altså allerede i løbet af i år. Men nu til noget mere festligt, som skete her de sidste dage i juni måned. Kuma pisto sinna slu mali chumut innu tashut tamayut tuqaq kusat assasu nayukia totut maga tikiusi majut tamasa kamanga bishumik tikitwa pusat luit ho ai atulati kiosu atimai se osto er har vi et nye mennesker som gæster og andre tilrejsende hjerteligt velkommen. Kommunalbestyrelse sagde til jer, udstår naturressourcer forsvarsøkonomik, mellem natten ressourcer, arbejdsudsynet af svinget til akkortere løb, udslundet. Det er kommunalbestyrelsens ønske, at jubilæumsdagen på højtideligvis markeres i forskellige arrangementer. Vi siger tak til de mange borgere, der i herret år
og engelsk har mundgjort programgrundlag for de kommende dage. Dette er så forbudt, udgivet Angusa beslut, når en aftiaput, Damanda Dungavialu, Gisatiara, Damanda i Mitsinut, Manitu, 201 vi så på partistation. Vi kan alle være stolt af vores by. Det vil udtrykke et tillykke til os alle, for Manitus 200 års dag. Levet til dem altså, den nye nærbakke, der er til på suge. Det er så ofte på Manitus, at dem der så på suge, vi kan så være slut af hovedet sammen med mig, vi er ikke alle tilstedeværende. Udbringe et trinfoldigt liv i Manitus. Det er så ofte på Manitus, at dem der så fedt. 1, 2, 3. Der vil sige, vi så altid. Og tillykke alle sammen. Klokkerne ringer til jubilæumsgudstjeneste, og senere var der afsløring af en mindesten for omkomne fiskere og fangere gennem tiderne fra Maniitsoq. Nu skal vi afsløre Fiskerforeningens gave til byens borgere i forbindelse med byens 200-års jubilæum. Alle tilstedeværende byens udkommen. Nuannautigaarput issaqarpit taukiunik toornoonik angusinarane maani aalsarpu periaq ilersit arnissaat periaqpissinneqarsimammat. Vi er glade for, at fiskerne har helt en mulighed for at etablere et mindesmærke i forbindelse med vores bys 200-års jubilæum. Ilersitassangu patumunga iniartut aalisartuq taakkualu nuliaasa maani timit isaani ilagisinnaangisagut ililaqarfimmila qasuarsaartut qaasuserneqarnissaat. Tanken om at etablere et mindesmærke, som er opstået af fangere, fiskere og deres brugere, og begrundet med for at mindes de mennesker, som har mistet livet, og ikke kan være sammen med os i dag, eller enten ligger de i graven eller et helt andet sted, kan I kun i deres hvilested. Akko issaqarfipput Maniitsoq ukiunik toornooni nabatissima utlumikkugut inguttiusugut ingertaqqissinnaarput De mennesker havde været med til at opretholde livet i vores by Maniitsoq igennem 200 år. Og dertil kan vi sige, at de mennesker havde lavet grundlag for vores eksistens i dag. iliartorsuit aalisartorsuittu inuusuttortaminnu piukkunnas naarsaatutittuusum uufaalarsimapput akissa eqqarsaatiginaguk. De store fangere og fiskere havde sørget for at udvikle deres ungdom i daværende tidspunkt, uden at tænke på at få betaling for gerningen. Sådan familien kan eksistere samt et tilfælde af nogle af beboerne, som kunne klare sig dårligere end det, at de får ind. Tamatunga pissutaasimagut ilaquttati pissaqartuaannarputtuit nulaqqatitittu ikiortariaqarpata pilussaasukut misigiuartarsimallutik.
Nogle af de byer altid på grund af alt for hårdt leveligt og belastning og ikke, og derfor de mennesker, som har et vanligt for os, har vi tankerne lidt op i det øjeblik, og i taknemmelighed, ikke som vi har opnået 200 år i vores bys eksistens. Ilaalo utoqassuuna tiktoqusarsimatkut timimikkut nungullarsamnertik arsiutaqartiktarlugu taamaattumi kuagu taakkununga quyanniarluta ataqqittugitu piffissami matumanit illoqarfitta maniitsut ukiuniktoornoiliinerani ataqqittugit eqqarsaasitsinniisikpagut ataqqinninnerqu quyanniarnerquttut matumunga uyaqqamut ukiorpassuarni atasussatut pilarsitatsinnu uttaqarfitta maniitsut ukiuniktoornoiliinerani atasiman toornoolik atasimanerani tunniupparput illoqarfinniut isassaаттut. Vi vil gerne være taknemmelige for ære de mennesker, som i sin tid gjort deres, sådan at vi kan få vores velvære. Og hermed affører vi mindestværket og afleverer til byen som byens og befolkningens ejendom. Nariutigaarput maani illoqarfinniut aamapaalugu asarfattannissaa ilaversaartikkumaarat. Vi håber, byens befolkning vil være sådan, at passe godt for den i fremtiden. Ujana. Og så til det mere uhøjtidelige, men absolut ikke mindre festlige. Her er det nogle af byens kvinder, som viser, hvordan man forarbejder skind.
Men hvad er en fest uden Manasseh og hans hvide kajak?
og der var mange gaver til den gamle by. Her er det borgmester A.K. Nielsen fra Esbjerg, Maniitsoqs venskabsby, der skal overrække en gave. Borgmesterkæden er tegnet af Jens Rosing og udført af den lige så kendte danske guldsmed Dahlerup. Det er en tilfældighed, at jeg i dag er borgmester, og jeg håber i hvert fald, at mine efterkommere vil benytte sig af kæden til de lejligheder, som den er beregnet til. Nu er der så, siger at der sådan er gitt, når man der er så affemjøl, der man nu er der så, hvordan den er. Det spiller kommunen, der er mange, som vi prøver. For mig er det en stor glæde at være den første til at bære kæden, og jeg vil gerne på medborgers vegne sige hjertelig tak til Esbjerg Kommune, som har givet kæden. Tässä ämtynyt täällä Islänti kiusittä. Tässä on fyp amma omistaja Christiansson. En tak skal også lyde til medgiveren Lisbeth Dortier fra Island og borgmester Christiansson. Peter Fink Heidevald har ordet. Og dagen efter inviterede byen alle, som havde lyst, til frokost i det grønne. En times sejlads fra Maniitsoq.
Mukkan. Amme mutta. Mamma pelu. Ayo kysymässä. Kaljong kadawe. Kisua kaya na sa kanya sa dami inis. Kanya. Ano sama ka na niya pasta? Kuminya ka start. Aman ni ano in. Aman na. Samu aman na in. Yung niya yung kanina wakka. Kaya mo mo ulit. Ya ko siya. No, kasot. Dami lagi. At pisimalain na siya luwag. Sila nokso. Iya, Yun, tadi. Samu na kayo eh. Nariyak siya eh. Ngayon ako tulad. Ja, det var festlige dage i Maniitsoq. Og hermed sætter vi punktum for denne udsendelse, men kommer igen med flere udsendelser om begivenheder, der skete i 1982. På gensyn.